Talent og styr på at trække offsiden på det rigtige tidspunkt. Til Dalsgaard. Wigman. Oscar. مهارات كرة فنيات ألف باء دال عين إبداع اسمه روبن يمشي رياض. Dem Gegner viel schwerer macht, in die Zweikämpfe zu kommen. Das Spiel der Bayern insgesamt wirkt beweglicher, wirkt unausrechenbarer. Guter Pass von Robben auf Ribéry. Auch ist das schön. Kinder, ist das schön. Det er hårdt. Det her kunne godt gå ind og blive til noget. Så skal der afsluttes. Passe Christensen. Det er sæsonen lukket. 4 mål ind. 2 gange mod FC København, 1 gang mod OB. Det er når det her spil, det går for stærkt for Viborgs. Koncept han har lavet her, det han gjorde i Horsens var stort for Horsens dengang. At de kommer op og etablerer sig Superligaen. Det han har gjort her, synes jeg er endnu festen. Hvad bliver det næste? Om de kommer vaden ind med en pokal med store ører lige om lidt. Kommer der næste piger. Cheerleader. København de slår OB med 5 års intervaller i landspokalfinalen. Lad os nu se. Stadigvæk en time at spille i. Der er fuld gang i opvarmningen dernede på siden. Som FC København har for at komme til deres ret. Dalsgaard med glimrende indlæg. Anders K. Jacobsen og en super. Seneste 14 opgør er der altså blevet scoret imod FC København. Seneste clean sheet var, da man vandt. Hold tempo, gutter! Vi skal ind i rummet, baby! Sådan der. Fuck,